Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Gabor. Her er færdig en super smart sneakers, holdt helt i sort og så lige med den hvide såle. Den er lavet i glatskin, i krokoskin og i ruskin, en sammensætning, der er utrolig flot sammen. Og så er den både en snøresko, men der er også lynlås, så når man først har indstillet snøren, skal man bare lyne ned her og så træde i. Der er hvide hår i den her, så den rummer altså ekstra her nede ved forfoden. Og så er den aftalt indlægssåler, hvis man nu har lyst til at lægge sin egen specielt lavet såler i. Ellers god fast hælkarp, en dejlig blød bund, som er enormt fleksibel og lækker at gå på. Det er en god idé lige at imprænere skoen inden brug, og så ellers bruge enten sort skosværte på skin og sort ruskinsopfrisker heroppe på ruskin, hvis den bliver lidt mat i det og trænger til at blive mere sort. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.